Og jeg vil lige høre, hvad skal I ind og høre nu i dag her i jeres forsamlingshus? Vi skal ind og se Candis. Okay. Og det har vi gjort i mange år. Er I med i fanklubben? Nej. Nå, dog ikke. Nå. Men I elsker Johnny og Candis. Candis, ja. Og der, hvad er det, der er så godt ved Candis? Han spiller fantastisk. Synger fantastisk. Ja. Okay. Det er godt, vi kan høre. Ja, dejligt. Alle folk bliver glade. Ja. Der er ikke nogen sure miner. Nej. Og de synger dansk. Lige præcis. Nej, det synger altså også lidt. Ja, men hovedsageligt. Det er jo faktisk os ældre, der kan lide ham. Der er ikke så mange unge, vel? Nej, og jeg er mest vores alder. Ja, der er jo nogen. Der er nogen, der er lidt yngre. Der er en ung mand med. Og en, ja, lidt yngre kun. Ja. Men er det ikke rigtigt, at det er faktisk fortrinsvis ældre mennesker, der... Jo, ingen af dem. Det ved jeg ikke, hvorfor. Hva? Der kommer også yngre. Er det buffet? Ja. Kan vi så nede og klappe hen baden? Nej, for den får også buffet heroppe. Ej, hvor godt. Og man bliver danset på den heroppe. Nej, hvor godt. Ja, det er ikke smart. Goddag, Carsten. Goddag. Jeg vil da bare lige spørge dig om noget. Ja. Hvor mange mennesker har meldt sig til den her seance? Det har også, jeg skal give kameraet. Hvor meget? 200, og vi bliver 210 i alt med musikerne. Der er 190 gæster. Og ja, hold da op. Og hvor mange er der plads til her? Ja, der er udsolgt. Ja, fordi der er rigtig proppet derinde. Det kan ikke være flere. Og der er folk sidder på bordene. Ej, der kunne godt være flere, hvis ikke der skulle være dansegulv. Okay, ja, altså, det er ligesom, det ved vi, at det bliver der brug for. Folk kommer ikke, hvis der ikke er danser. Men har de været her før, de der Candis? Ja, det er 12. gang. Nå, for søren. Så det er nærmest husorkester. Nå, okay. Ja. Okay. Så. Candis. Er det dit yndlingsorkester? Ja, det er det. Har du fulgt dem i mange år? Ja, siden 2004. Okay. Er det sådan, at du er med på samtlige deres koncerter? Altså, du rejser også i Jylland og alle mulige vegne? Ja, ja, jeg har gjort det meget i Jylland og byen for nogle år siden. Okay. Nu er det mest på Sjælland. Ja. Du har ikke været i udlandet, når de har spillet der? Jo, jeg har været på Færøerne med dem. Okay, nå, ja. Og i Tyskland? Nå. Der har jeg også været. Er du med i deres fanklub? Ja, det er jeg. Ja, ja. Koster det egentlig penge? Hvad? Koster det penge at være med i deres fanklub? Ja, et par hundrede kroner. Om året. Ja, ja, ja. Nej, og så får I nyhedsbreve om, hvad der sker og alt sådan noget. Ja, det gør vi. Ja. Har du også fulgt dig? Har du rigtig mange år? Vi er jo nærmest, vi bliver jo nærmest kastet twins. Ja, søster, mor og datter og sådan der. Og... vi kendte hinanden siden 2006. Ja. Og vi følger hinanden, at vi har været i Alanya og så kendte vi. I Alanya har jeg også været. Ja. Det er min 60-årige fødselsdag. Det var så stort. Du er da ikke 60. Jo, det er faktisk. Wow. Nå, jamen, det bliver en fed koncert i aften. Ja, det gør vi. Det gør vi i hvert fald. Nå, det var jeres forret. Så kommer hovedretten. Der skal I, som der står i programmet, så skal I have oksefilet med grønt salat og dressing, små kartofler og pebersauce. Men det bliver
bliver ekstra godt, for ved I hvad? Der er en fødselar her, som fortæller, han sidder der, og han hedder Morten. Han fortæller, jeg bliver simpelthen som en labrador, når jeg sidder og skænke. Så hvad gør Tally og Lene ude i køkkenet? De farer rundt, der laver flødekartofler og glaseret skænke. Så... til at være sådan, at de tager den deroppe til kaffen, som almindelig kaffe med mælk og sukker, er der mulighed for at tilkøbe Irs kaffe til kun 50 kroner. Og den er lavet med kærlighed, for Pernille og mig, der står i baren, vi ryster lidt. I kommer ikke til at mangle noget. Så du glæder dig både til maden og til Irs kaffe. Så skal I høre, der er hjemmelavet gammeldags æblekage med flødeskum. Der er gulerøde småfins med ostecreme. Der er hjemmelavet romkugler. Alle former for kage koster 30 kroner per person. Det er sådan, at der er kun så længe lager haves. Jeg kan fortælle jer, at Lene har stået ude i køkkenet og lavet gulerødskage, så hun er helt svedig, så jeg tror sgu, der er nok. Men der kan, er måske ikke lige rumkugler til alle, eller æblekage til alle. Så det er så længe lære at hæves, men vi bliver nødt til at have kørt forret og første gang hovedret, før vi starter med salt og kage. Okay. Så skal I lige høre en gang. Det er I nok blevet bemærket i, at Pernille og jeg har sagt, at I har været oppe og købe noget at drikke. Det er så vigtigt, at I bruger det MobilePay-nummer, der står oppe på skiltene. Fordi det gamle nummer til jeres i forsamlingshus, det er til den gamle chef, og det lukker, det lukker. Og jeg er rigtig glad for, at du tager dig en lille smule tid til at tale med mig. Ja. Fordi der er nogle spørgsmål hos mig, der brænder lidt på. Okay, så bliver jeg nervøs. Men jeg starter, ja, men det skal du ikke være, fordi det er meget vidt, og du skal bare sige, det vil jeg sgu ikke svare på. Ja. Ved du hvad, det første, jeg vil sige til dig, det er, at din far var jo Bjørn fra det der meget, meget fabelagtige orkester, der hedder Bjørn er okay. Og de var et utroligt populært dansk topband. Har du haft det sådan i din barndom, at du tænkte, det vil jeg også? Præcis. Det er jo det, der er sket. Men, jeg sad jo i mange år og kiggede på min fars band. De spillede koncerter. Dengang var jeg jo tit med om søndagen, når de spillede i det her Pallis Tivoli og Dalgårds Tivoli. Spillede de tit på friluftsengen kl. 14 og kl. 16. Så var jeg jo tit med og så, hvordan det foregik. Og jeg var ikke ret gammel, da jeg blev enig med mig selv om, at
det skal være musikken. Jeg skal have musikkens vej. Så, og det har jeg simpelthen kæmpet med lige siden jeg var lille dreng. Okay, ja. Så, og det lykkedes mig så først sådan rigtig for alvor med Candice. Jeg har spillet musik siden jeg var teenager, men mekanisk, der lykkedes det mig ligesom at få det til en levevej. Men du fik jo en uddannelse, du tog jo en uddannelse, ikke også? Ja, det er min mor, hun sådan snus, ja, fornuftig ja, hylde, ikke også? Ja, præcis. Og hun sagde det med at lave sådan et orkester, det koster mange penge, og man skal meget udstyr til, og det er ikke bare noget, man lige gør, men du skal have en uddannelse, det er meget usikkert. Og det er trods, dengang der havde min far så spillet musik nok leve af det i 25 år, sådan noget. Så, men... jeg blev elektriker, ja, og så nåede jeg faktisk også at blive installatør. Ja vel, jamen, det er jo en stor uddannelse faktisk. Ja, jamen, jamen det er det jo faktisk. Ja. Akademisk uddannelse ja, er det faktisk. Ja, ja, not to worry. Ja, så er det flot. I dag i hvert fald. Ja. Ja. Men hvornår startede du så Candice? Altså, hvad skete der? Hvordan startede du Candice? Var det dig, der startede jo, det? Jeg spillede jo i et band fra sidst. Jeg var lige blevet 18 år gammel og lige fået kørekort og fået min første lille bil. En Brun Golf 1'er. Yes. Og så kom jeg med ud, det er faktisk 40 år siden til september måned i år. Ja, 2023, det er 40 år siden jeg startede med. Ja. Og jamen, vi spillede meget rundt på diskoteker fredag lørdag. Vi spillede blandt andet Ritz i Roskilde. Oh, ja. Der ved Flemming Værve dengang. Ja, ja. Så det var sådan et sted, vi spillede fredag lørdag aften. Ja. Og dengang, det var tidens hits. Vi elsker jo ikke sangen selv. Det var tidens hits, så der spillede vi meget 80'er musik dengang. Okay, ja. Altså covermusik simpelthen. Covermusik, ja. Ja. Midt i den periode, hvor jeg spiller med Airport, der møder jeg så Jens Erik, der spiller keyboard på vores bane i dag. Ja. De har tilmeldt sig en talentkonkurrence på Danmarks Radio nede i Holstebro. De vinder sådan den her konkurrence, og det de vinder, det er simpelthen en pladekontrakt. Med et lille pladeskab, der hedder STC Records i Ringsted. Så, så manglede en guitarist og en bassist, og så var jeg så heldig med på gitaren og lavede de to første plader sammen med dem. Og allerede der begyndte man så at tale om at lave et band for det mere modne publikum, alle min fars band og vikingerne fra Sverige. Ja, lige præcis. Så, men jeg var ikke helt klar til det. Jeg synes stadigvæk, det var sjovt at spille på diskotekerne for jævnaldrende kammerater. Men det sker helt naturligt, for i slutningen af 80'erne, de andre i det der Airport-band, de er 6 år ældre end jeg er. Ja. Og begynder at etablere sig med hus og få børn og blive gift og sådan noget. Så de begynder at bakke ud af det orkester der, og så bliver tiden ligesom til at lave det her Candice Orkester. Det gør vi så fra 4. januar 89. Er det så de samme musikere, du har, eller er der udskiftning? Altså Jens Erik og jeg er det samme, der er med fra helt fra starten af. Så har vi en bassist, der er meget syg desværre i øjeblikket, og ikke med ude i øjeblikket. Så men ellers så de andre, de er sådan tilflytter. Ja, okay, ja. Hvor mange, jeg vil spørge dig, I har jo en kæmpe fanklub, eller I måske mange fanklubber, men den største, hvor mange er der i den, ved du det? Der er omkring 3.000 medlemmer i Candice fanklubben, og jeg tror, det er noget af det største det i Danmark. Vi betaler medlemmer, vil jeg mærke. Helt vildt. Så, ja. Og vi får en fantastisk opbakning fra de her publikum. Ja. Så mange af dem har været med, siden vi startede. Vi har en fyr, der er fra Aarhus, der er Finn Clausen. Han har med siden koncert nummer 2. Vi spillede tilbage i januar 89, og så er der mange, der har fulgt med. Ja. Der er mange, der bruger vores musik som en form for psykolog, faktisk. Lige præcis, ja. Den her musik, vi leverer, og den der måde, vi leverer koncerten på, og det sammenhold, der er blandt publikummerne, gør ligesom, at nogen synes, at det er bedre næsten at gå til vores koncerter, end det er at gå til psykolog. Lige præcis, vi har mange, mange trofaste publikummer. Ja, ja. Og jeg tror, det skyldes blandt andet, at vi også... Vi går ikke sådan bagud og ser så mange rockmusikere. Vi går ned blandt publikum, og vi giver os tiden til at, ligesom at tage nogle billeder og få en lille snak. Ja. Så derfor kender vi jo rigtig mange gennem mange år. Og der er mange, der følger jer koncert efter koncert efter koncert. Det er ikke andet par år siden, 3-4 måske. Der havde vi en dame og hendes veninder, og de kom 86 gange. På det år der. Ja, jamen det er helt vildt. Ja. Og de her fans, de gjorde så også, at vores film, som vi lavede for et par år siden, tog en drejning faktisk. Det var egentlig meningen, at det skulle være en banefilm, som handlede omkring orkester på landevejen og bag scenen og hjemme privat og sådan noget. Men da så ham, der lavede, Jesper Dalgaard, der lavede filmen, der begynder at kaste nogle af vores fans, som er gerne med i filmen også. Så
han synes, det er så sjov og forskellig en tilgang til vores musik, så der tager filmen simpelthen en drejning. Det kommer til at handle om mennesker i stedet for det. Ja, lige præcis. Og der har det rigtig godt med. Ja. Altså, der er ikke mange mennesker, der kommer igennem langt liv, uden at der også er bum på vejen. Nej, lige præcis. Og så bruger vi hver især nogle forskellige ting til at rejse os og komme videre. Og mange af vores publikum, de bruger vores tekster, vores musik, vores liv, de spejler sig i. Så, Men Johnny, kan du rumme alt det? Fordi jeg tænker, det må være en psykisk belastning for dig også, at have det som dit ansvarsområde, eller hvad kan man sige? Jo, men det er klart, at jeg kan jo ikke rumme alles historier. Nej, det kan du ikke. Så når vi får en lille snak om, hvordan det går, og sådan, når jeg kommer ud bag, vi er også nødt til at lægge lidt væk igen. Jeg kan ikke gå og bære på alles historier. Ofte så kan jeg huske, hvad vi har snakket om sidste gang, og så får jeg en lille hurtig update, hvordan det så går nu. Men det er jo også det, der gør dig populær, tror jeg. At, det kan godt være, jeg ved det ikke. At du har den her menneskelige tilgang til det. Jeg ved det ikke, men det er måske noget af det. Ja, præcis. Det må jo være et ret hårdt liv, du lever, fordi med så mange koncerter om året, så må det være benhårdt for dig. Hvordan holder du dig fit for fight? Altså, jamen, det kræver jo noget fysisk også. Jeg har lige tabt mig. Jeg tror, jeg ligger lidt mellem 13 og 14 kilo nu. Yay! Ej, fedt! Så det startede jo så med det her TV-program, det Junk Food Experimentet, hvor vi fik alle det her junk food. Yeah. Og jeg har stort set ikke rørt junk food siden. Men så lovede jeg også dengang Bente Klarlund, overlægen og professoren på Rigshospitalet, at jeg skulle tage mig sammen. Fordi at, når jeg trådte ind på Rigshospitalet, så blinkede alle de alarmklokker, de havde derinde, så blinkede de. Og hun sagde, at hun der var både med prædiabetes og alle mulige forskellige ting. Jeg får højt blodtryk og søvnopnø og alle mulige forskellige ting. Så jeg lover hende at tage mig sammen. Så skete det så det, at i 22, efter den lille corona-lukning allersidst her, der gav staten en masse penge til institutioner. Mange ældrecentre og plejecentre, hvor folk kan sidde afskåret og ikke har haft mulighed for at have kontakt med deres familie og venner. Så fik de en masse penge ud på de institutioner. Og lige dengang I får den der kører vores film på DR, og har lige kørt biograf, så der er rigtig mange, der peger på ham, der vil gerne ud. Yes. Så jeg har aldrig lavet så mange jobs, som jeg gjorde sidste år. 286 arrangementer har lavet sidste år. Det var helt vildt. Det var også for meget. Og det var jo mit næste spørgsmål. Det var jo netop, hvor mange har I om året? Sidste år lavede jeg 286, og det er også for meget. Ja. Så nu er jeg nede på normalt niveau igen, og det er sådan omkring 200. Jeg laver måske 80 selv, og så 120 mekanisk. Det er det leje. Nå, måske lidt mere selv og lidt mindre mekanisk. Det er sådan der omkring. Det vil sige, at du tager ud solo også? Ja, det gør jeg. Ja, okay. Ja. Med backing-filer? Ja, så har jeg sådan det sing-back. Så er jeg så underholdet. Ja, det er sådan lidt mere musik og fis. Ja, altså, præcis. Hvad med sang? Du skriver jo selv sange, ikke? Jeg tror, jeg har 100 omkring 70 sange registreret ved Kodak, som jeg har lavet dem alle de her år. Hvordan skriver du de sange? Er det noget med, skriver du melodien først, eller teksten først? Eller altså, jeg skriver ikke tekster. Jeg laver melodier. Ja. Og jeg har jo altid min telefon med diktafonen i, og det er mest mærkelige tidspunkter. Jeg kan vågne op om natten og gribe min telefon, og så har jeg et eller andet musik, der kører i mit hoved, og så skal jeg lige hernede på telefonen. Og mange gange er det også, når vi kører hjem fra en koncert, hvor jeg sidder og arbejder med musik i hovedet, så er det med at få ind på telefonen. Mens den er der, lige præcis. Nogle gange kan det være en idé til en tekst også. Så har jeg Lonnie Divancé. Ja, det kan jeg godt huske. Hun laver teksterne. Hun har sådan, tidligere var det Kjeld Haik og Jørgen Mylius, men Lonnie har sådan et nyt og mere moderne sprog. Så hun har faktisk siden 2007, tror jeg faktisk, skrev næsten alle vores tekster. Fint, ja. Med alle de jobs der, og så mange år I har været på banen, så må du jo faktisk være styrtende rig. kan man forestille, hvorfor smider du ikke bare gitaren, og så tænker jeg, nu vil jeg leve af mine penge og min svømmebøl resten af mit liv, og hygge mig med børnene og bla bla bla. Børnebørn måske? Ja, det kunne jeg måske også godt gøre, men det er ikke der, jeg er. Jeg elsker at spille musik, og jeg elsker at komme ud og alt det her gøjl, der omkring det at spille musik. Så jeg tænker, jeg bliver ved til at skal bære sig fra. Altså, jeg finder nok et niveau, måske kun på 100 job på et tidspunkt, men jeg stopper ikke med at spille musik, det gør jeg ikke. For det er det, jeg har drømt om, siden jeg var 4-5 år gammel og sad på mine kasser og så på min far spille musik. Det er jo det med savsmulden, ikke? Ja, den lugter godt, den savsmulden. Ja. Lever din far endnu?
Jeg var sådan der. Han er 79, og han bliver 80 år i år. Okay. Og Bjørn og Kæs, det er ikke mere. De stoppede i 2020 midt i coronakrisen. Okay. Efter 55 år på det sted. Savner han at spille musik? Jamen, han tager stadig ud, min far. Det gør han. Det er vildt. Ja, ja, han er, ham og jeg, vi laver også nogle jobs sammen. Hyggeligt. Ja, ja, dejligt. Ja. Super. Ja, jeg kan sige, at jeg manglede min far. Det gjorde jeg jo, dengang jeg var dreng. Når jeg spilte til fodboldkampen, så havde jeg ikke tid til at tage med for ham. Der lavede han lige så mange jobs, som jeg gør i dag. Ja. Og, men da vi så lavede en plade sammen i 1994, og begyndte at optræde sammen efterfølgende, der fik jeg jo alle de her timer, som jeg manglede, tilbage, 10 folk tilbage igen. Altså, så vi har haft så mange fantastiske timer sammen i bilen, og vi gjorde den på job. Og, dejligt. Så. Jamen, føler du selv, du har været fraværende med dine egne børn? Altså, jeg har prøvet ligesom at komme selv for det. Ja. Når jeg hjemme, så synes jeg, er god til at sætte mig ned på gulvet og lege med dem. Og da de blev større og får hest på rideskolen, så har jeg også kommet hjem på koncerter. Jeg kom hjem kl. 5:30 om morgenen, så jeg kørte op og spændte hestetræen på, og så vi kørt til ridestævne. Ja, imponerende. Jamen, sådan er det. Jeg er nødt til, ligesom at opføre sig og være der for dem. Ja. Nu er jeg sådan, Niklas. Selvom jeg kommer sent hjem, så er der fodboldkamp søndag formiddag, sådan, og så er jeg med op og ser, at han spiller fodbold. Ja, det er sjovt. Du ser ikke søvnig ud, nemlig. Nej, det håber jeg ikke. Ja. Skal du blive ved med at tabe dig så? Jeg håber, at jeg måske smide op mod 10 kilometer. Ej, fedt. Så, og det er sjovt. Altså, jeg har ikke været god til at lytte til læger og sådan noget, men jeg klarede, at hun kunne et eller andet. Og jeg må sige, at jeg har fået det så meget bedre, efter jeg har tabt de her kilo. Ja, det kan jeg og, jeg har det virkelig godt med. Man får en helt anden fysik. Præcis. Og en helt anden lethed også, både psykisk og fysisk. Jeg har det fantastisk. Ja, ja. Ja. En sidste spørgsmål, jeg har til dig, det er, jeg er jo selv sanger. Og jeg har lagt mærke til, at du synger faktisk let. Altså, du har ikke besvær med at synge. Har du gået til sangundervisning? Aldrig. Det er simpelthen autodidakt, det er selvlært. Det første band, det sang jeg faktisk ikke i Airport. Der var ligesom pladsen, det var besat. Ja, okay. Så jeg sang lidt kor, stemmer også lidt forskelligt, men altså, det var først, at Candice begyndte at synge. Så, og der havde jeg også problemer med at styre stemmen, altså i toner og intonering og sådan noget. Det er simpelthen bare at synge. Du er jo skide god til det der med at komme i højden også, ikke? Altså, det synes jeg faktisk er. Jo, men til at starte med, der sang jeg meget mit fars toneleje. Ja, okay. Og i og med, at jeg har lyttet så meget til hans musik i min barndom, så gjorde jeg så, at jeg i starten af sangen, jeg præcis som han gjorde, i samme toneleje, samme frasering og sådan noget, som han lavede også. Ja. Og der var virkelig mange lokale radioer, som dengang spillede vores musik, som havde lavet konkurrencer blandt deres lyttere, som skulle gætte, hvem der sang hvad, om det var faren, det var sønnen, der sang og sådan noget. Og det var så også derfor, at vi blandt andet lavede den der plade i 1994. Fordi at der pladeskabet, så synes det var sjovt, at vi sang sig ens. Men så fik jeg nogle svenske producere. Den gamle ABBA-bassist Rutger Gunnarsson og den gamle guitarist i Vikinger Lasse Westman, som synes jeg sporer lidt længere op i toneleje. No. Og det gør så, at jeg spiller faktisk flere toner, det gør du nemlig. End min far, nogensinde har gjort. Det gør du nemlig, det har jeg lagt mærke til. Men det er jo, jeg har fået meget lært om det gennem alle de her år, alle de her producerer. Ja, fint. Jonny, hvor var det dejligt at tale med dig. Tak skal du have, fordi du tog dig tid til det, og jeg ved, at de står og venter på dig inde på scenen, og publikum glæder sig sådan. Vi har været mange gange her på... Ja, det hører jeg. Vi er så på sammens hus, og altid har haft nogle fantastiske opgaver, så jeg glæder mig også til at gå ind i publikum. Super. Tak. Musik. Kan I godt lide kontramusik? Jeg prøver lige igen. Kan I godt lide kontramusik? Er der nogen, der kan sige som en hest? Hvem er det, der siger? Det er da ikke hesten, der siger. Så er ham, der sidder ovenpå. Jamen, det
Vi lavede jo en gammel klassiker sammen med en nordmand, der hedder Heidi Hauge for en del år siden. Her kommer nemlig en sang, der hedder Blanket on the Ground. Yeah.